Hvorfor er december så skøn? Hvorfor er det netop den måned, der er allermest køn? Hvorfor er december så fin? Hvorfor er det lige den måned, der har allerflest grin? Hvorfor er december så rar? Hvorfor er det nu? Det er den allerbedste måned, vi har. Sagen er klar, her er mit svar. Fordi julen er på vej, fordi julen nærmer sig. Så er december jo den tid, hvor alle går og glæder sig. For nu er julen